Jeg har egentlig aldrig rigtig været i tvivl om, at det var det, jeg skulle. Jeg hedder Mathias. Jeg er beslagsmed. Man får lov til at se det hele, og man får lov til at prøve alt. Det der så positive forandringer, man hurtigt kan gøre, det kan jeg godt lide. Jeg hedder Mathilde, og jeg er beslagsmed. Folk de investerer jo enormt mange penge i hest. Jeg er en uddannet berider. Hvis jeg skulle noget andet i mit liv, så var det nu. Det hedder Dennis Noos. Jeg er beslagsplads. En hest tænker ikke, den reagerer. Det, der er det sjove, men også det, der er rigtig svært, det er, at der ikke 2 heste, der står ens. Det er altid en udfordring, og det er altid spændende. En ting er at ride heste og gå og håndtere heste. En helt anden ting er at stå og skrue.